Godmorgen alle sammen, og velkommen til 2014 på Rådhuset. Jeg håber, at I alle sammen har haft en dejlig juleferie. En dejlig juleferie sammen med jeres familie og sammen med jeres venner. Vi afrundede jo sidste år, 2013, med et valg. Og udover resultatet, som jeg egentlig var meget glad for, så vil jeg sige, at det gav jo en hel del ekstra arbejde rundt omkring. Jeg er faktisk helt utrolig glad for at få lov til at stå her til morgen og få lov til at fortsætte med at arbejde for Glostrup Kommune sammen med jer. Mange af Glostrup borgere må på en eller anden led have synes, at deres kommune har gjort det godt de sidste 4 år. Det er en stor anerkendelse af det arbejde, som I udfører i det daglige, og naturligvis også en anerkendelse af det arbejde, som udføres uden for Rådhuset af vores mange kollegaer. Tak skal I have alle sammen. Det er en fornøjelse, det er virkelig en fornøjelse at stå i spidsen for så velfungerende en organisation, som Glostrup Kommune er blevet til. Jeg vil godt våge den påstand, at Glostrups borgere som helhed ser ud til at være kommet ganske rimeligt igennem den finansielle krise. Ikke mindst fordi, tror jeg, at vores kommunalbestyrelse har truffet en række beslutninger om at effektivisere vores service og også gøre en speciel indsats over for de borgere, som har været specielt udsatte i en krisetid. Vi må bygge et sikkert fundament under vores velfærd, hvis vi fortsat ønsker et samfund, som støtter op omkring os alle sammen. Og vi gør faktisk vores til at sikre fundamentet for velfærden. Vi formåede for eksempel sidste år på god vis at holde budgettet, og det er endnu en anerkendelse af det arbejde og den store ansvarlighed, som bliver lagt for dagen her på vores fælles arbejdsplads. Kommunerne agerer generelt i disse tider utrolig ansvarsbevidst, og jeg synes, at vi i Glostrup på mange måder er gået foran. Her i Glostrup så kigger vi jo i 2014 frem mod et år med både muligheder og også med udfordrende opgaver. Glostrup ejendomme skal jo implementeres fuldt ud her i 2014, og dermed får vi en enhed, som blandt andet skal have stærk fokus på klimainvesteringer. 2014 er også året, hvor vi skal have både en ny hjemmeside, og vi skal have nyt intranet. Hjemmesiden er efterhånden blevet det sted, den indgang, som borgerne har mest til vores kommune. Så det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at den er god, og den er nem at bruge for vores borgere. Jeg tror også, at skolereformen kommer til at fylde ganske meget i vores kommune. Jeg synes faktisk, ved det arbejde, vi har lavet allerede, at vi er rigtig, rigtig godt i vej. På daginstitutionsområdet er der også byggeri, der skal i gang. Så jeg vil sige, at jeg tror i hvert fald ikke, at den del af vores organisation kommer til at kede sig. I det hele taget tror jeg faktisk ikke, at der er særlig mange dele af vores organisation i 2014, som kommer til at kede sig. De seneste par år har jeg fra denne her plads nævnt lidt omkring god forvaltningsskik. Og jeg vil gerne sige, at jeg synes, at vi faktisk er kommet videre på det område. Jeg ved også, der har været udført et stort arbejde rundt omkring. Men når jeg ser på de borgerhenvendelser, som jeg har fået sådan på det sidste, når jeg taler med vores borgerrådgiver for eksempel, så synes jeg klart, at jeg kan fornemme, at vi er på rette spor. Statsministeren nævnte i sin nytårstale, der var sikkert nogle af jer, der hørte det, at de offentlige ansatte i hendes mening udfører et rigtig godt stykke arbejde. Jeg vil så godt sige, at det kommer på ingen måde bag på mig, fordi jeg er her hver dag. Jeg kan se det. Jeg vil sige,
vores velfærdssamfund, som vi kender det, som vi sundes af mange andre lande, det vil faktisk ikke være det samme uden jer. I er, det sagde jeg også sidste år, godt gentage det, I er med til at gøre mig rigtig stolt over at være borger i denne her kommune, og I er også med til at gøre, at jeg er rigtig stolt over at være borgmester. Og det skal I have tak for. 2014 ligger jo nu foran os. Jeg vil også godt sige, husk nu, at sådan et nyt år, det er ikke bare sådan en samling dage, der ligger og flyder foran os. Tænk på, hvordan man kan udnytte hver evig eneste dag til glæde og gavn, både for sig selv og for samfundet og vores kommune. Jeg vil godt benytte lejligheden til at ønske jer og jeres familier et lykkebringende 2014, god arbejdslyst og godt nytår.